Oh my god. Hvad du åbner for det vand der, Jonas? Undskyld. Ja, en demonic over. En demonic bar. Nå, bare. Det går opad. Langsomt. Men det går opad. No! Oh my god. Sådan, jeg kan lave en guld. Skal jeg lave en guldhammer? Det må du da godt. Eller... Jo, bare gør det. Ja, det har jeg slet gjort. Jeg er der næsten! Jeg er der! Yay! Og så fald ned. Nå. Hele vejen ned igen. De 9 stjerner. Læg dem ind i chesten, du skal ikke bare smide dem ud, så forsvinder De er den nederste chest ud til højre. Mange tak. Det var lidt. Det gør livet lidt nemmere. Nå, skal vi derfor afsted? Ja, lige med. Hvad Kasper? Ja, lige med. Hvor fanden skal vi derf hen? Sander. Ja, hvad? Hallo? Junglen. Vi skulle lave hus. Nå, ja. Vi skulle lave... Hallo? Ja, hvad? Vi skulle lave et hus. Ja, selvfølgelig. Rolig. Slap af. Hvad med stress? Sådan. Helt rolig selv, Kasper, du snakker som min helvede. Ja, kom nu. Vi skal videre. Okay. Kom så. Jeg er foran dig, Kasper. Jeg synes, det var sjovt, at min far var i syngehumør i går. Eller lige før. Jeg kunne høre nogen, der sang ude på vej gaden, eller hvad fanden det var. Fløjtede ekstremt, eller sådan noget. Kasper. Hvad? Kan du ikke høre mig, eller hvad? Min far var i syngehumør. Ja, det Jo. ved jeg godt. Det har du sagt. Jeg har det som om, du ikke kan høre mig. Men jeg kan sagtens høre dig. Jamen, jeg har det som om, du ikke kan høre mig, Kasper. Kan du høre? Okay. Jungle, we are on the way. Welcome to the jungle. Hvad? Hvis du kommer lidt bagefter. Au. Min den lægger også helt helvede til, så det er lidt svært at se nu, når jeg hopper, så hopper den ned bagud og sådan noget. Det er lidt træls. Hopsi. Oh boy, yes. Oh my god. Der var sådan alt sandet, ikke? Og stod bare lige væk, så jeg hoppede bare ned. Lige pludselig kom sandet altså bare igen. Så blev jeg bare sådan knust mellem det. Junglen. Kasper? Ja, hvad? Hvad? Hey Kasper, jeg har problemer med at høre det. Nogle gange kommer sådan... Ja. Nogle gange så svarer du ikke før sådan 30 år efter, jeg har sagt noget. Nu du lægger helvede til Mik i hvert fald. Du lækker. Så er det lidt svært at høre det nogle gange. Du lægger også af helvede til. Vi lægger begge to, sådan er det. Ja. Afslutning. Nå, fint. Jonas, det var denne episode. Nu er vi i junglen. Et nyt rige, der skal udforskes. Er du klar på det næste gang? Jeg kan overhovedet ikke høre noget, hvad du siger. Okay, vi ses bare næste gang. Ja. Ja.